velkommen til Borg News. Jeg er svært Mads Madsen her ved 18 nyhederne. God aften. I dag er det 2 år siden den katastrofale tsunami ramte Asiens kyst, og nu stiller vi om til en pårørende for at høre, hvordan hun har det i dag. Vi sidder så her på Frederiksberg sammen med Cecilie Marie, som var en af ofrene under tsunamien i 2004 i Thailand. Nå, Cecilie, hvordan har du så nu? Altså ja, jeg har det vel meget godt, men jeg synes, det er en svær dag i dag. Hvordan påvirker det din hverdag? Jeg tror, det påvirker min hverdag på sådan en måde, at altså, jeg har gjort op med mig selv, at nogle ting er vigtigere end andre. Ja, man skal sætte pris på de ting, man har. Det er hurtigt være væk. Sæt pris på hinanden. I 2004, der var du i Thailand. Hvad var det, du lavede der? Jeg var på ferie sammen med min kæreste. Hvem er din kæreste? Hvordan har han det i dag? Vi er ikke sammen længere. Men vi begge to klarede det, men vi kunne ikke finde hinanden. Der gik faktisk 18 dage, før vi kunne få kontakt til hinanden, fordi at der var så kaotisk noget, for jeg troede jo, at jeg havde mistet ham i det hele. Så ja, det er forfærdeligt at tænke på. Så. Men ellers har du det meget godt, ikke? Jo, jeg har det fint. Det var så alt fra Borg News med Cecilie Marie. Og vi siger tak til Cecilie Marie fra Frederiksberg. Og vi byder så velkommen til Stephanie, som er tsunami-ekspert. Velkommen til dig, Stephanie. Mange tak. Du er tsunami-ekspert. Det er jeg. Og du vil gerne fortælle om lidt, hvad en tsunami den er. Ja, en tsunami det er en flodbølge, som kører, eller som har en fart på 700 km i timen. Men jeg har taget en illustration med, som viser, hvordan Okay, super. Lad os kigge lidt på det. Animationen viser, hvad der sker, når man har med en destruktiv pladerand at gøre. Altså, når en tektonisk plade går ind under en anden, og derefter skaber et jordskælv. Jordskælvet fremkommer, fordi bevægelserne i pladerne er så kraftige, hvilket sætter gang i vandsøjlen, som så skyller ind over land med en meget kraftig fart. Dette kaldes for en tsunami. Vi har nu set din animationsmodel, men hvordan udskiller modellen sig fra vores flodbølge i Thailand? Animationen den udskiller sig ved, at flodbølgen i Thailand den havde en fart på 600 km i timen eller derover. Man kan ikke måle den 100%. Og så havde den blev målt til 9,3 på Richterskalaen, hvor et jordskælv på over 7 skaber en flodbølge. Yes. Tak til dig, Stephanie. Det var så lidt. Vi stiller nu om til udenrigsminister Flemming Jørgensen for at høre ham om, hvordan de økonomiske konsekvenser har været efter tsunamien, og hvordan det har præget turistbranchen. Nå, Flemming Jørgensen. Hvordan ligger Thailand så i det økonomiske system? Ja, Thailand det hænger jo økonomisk og geografisk sammen med Asien, som indtil de seneste årtier har været et traditionelt landbrugssamfund, hvor langt størstedelen af eksportvarerne kom fra landbruget. Men der er sket en forandring i den økonomiske sammensætning i hele Asien, hvor mange lande før i tiden blev kaldt u-land, og de er nu gået til at være en del af den såkaldte NEC-gruppe af en ny industrialiserede lande. Det er lande, der både har høj og hurtig vækst, hovedsageligt i Asien, hvor udover Thailand både Kina, Indien, Malaysia og Filippinerne befinder sig. Alle disse lande betegnes ofte som de asiatiske tigre, som er delt op i gamle og nye. De nye tigre defineres som værende Filippinerne, Malaysia, Indonesien og Thailand. Og disse lande har oplevet en såkaldt take-off-effekt, hvor de erfarer en stærk fremgang i investeringer og en stor industriudbygning. Massiv fremgang og udvikling har bevirket, at Thailand i Verdensbankens opgørelse i 2008 placerer sig nummer 34 på listen over verdens BNP, og har en årlig BNP-vækstrate på 4-5%.
Og Thailand ligger i samme socialøkonomiske kategori som f.eks. Kina og Japan. Og de lande kendetegnes ved en meget hurtig, ekspanderende produktionsindustri og en tilbagetrækkende landbrugsindustri. Og selvom Thailand er en af verdens største eksportører af ris, hænger det alligevel sådan sammen i forhold til bruttoproduktet og fabrikindustrien, at den er i massiv fremgang. Og i Thailand står den for over 40% af BNP'en, hvor landbruget kun står på står på 8%. Men hvad med de økonomiske konsekvenser? Ja. Selvom de internationale bil-, tekstil- og elektronikindustrier er i voldsom fremgang, er fiskeri den industri i landet, der beskæftiger størstedelen af den thailandske arbejdsstyrke. Tsunamien kom som et stort tilbageslag for den thailandske økonomi, især i de forholdsvis fattige yderområder af landet, fordi de mange fiskere mistede deres indkomstform og levebrød på grund af tsunamien. Men på grund af den store opbakning fra den globaliserede verden, kom den thailandske regering og befolkningen ikke til at stå helt alene med udgifterne til genopbygning. Der blev totalt set doneret 6.208 milliarder amerikanske dollars til de påvirkede lande. Heraf kom 4.963 milliarder amerikanske dollars fra regeringer rundt om i verden, og 1.245 milliarder amerikanske dollars fra privatpersoner. Det svarer til ca. 32 milliarder kroner i alt. Alt dette bevirkede, at den økonomiske situation i Thailand ikke led så store tab, som det kunne have været frygtet. Har det så haft nogen indflydelse på turistindustrien? Ja, der var meget fokus på Thailand, og især de hårdt ramte sydlige provinser efter tsunamien, fordi de er alle nemlig meget populære turistområder, som i 2003 indbragte 76 milliarder baht fra turistbranchen. Og det var ca. 25% af hele turistbranchens indtægter det år, og svarer til ca. 11,7 milliarder kroner. Og en ting, som tsunamien førte med sig, var en frygt for populariteten ville falde drastisk, og derved gøre genopbygningen af lokalsamfundet endnu sværere, end det ellers ville have været, på grund af de manglende indtægter fra turister. The Bank of Thailand havde lavet et estimat tilbage i marts i 2005, altså var 3 måneder efter tsunamien, på et tab af indtægter på 1 milliard amerikanske dollars. Forklaringen på dette kan være, at tsunami-katastrofen anses som værende et enkeltstående tilfælde, der næppe lige sker igen med det samme. Og derfor vendte turisterne forholdsvis hurtigt tilbage til populære områder, da de var blevet genopbygget, fordi der næsten eller ingen risiko er for, at det sker igen i den næste fremtid. Og den thailandske turistindustri led tab som følge af tsunamien 2004. Der var massiv fald af internationale ankomster i lufthavnene, samt et skift fra stor vækst i turismen til et lille fald året lige efter tsunami-katastrofen. Men på grund af stor økonomisk støtte fra den thailandske regering til provinserne for at genopbygge turistområderne, lykkedes det at vinde den negative vækst efter bare et enkelt år. Det var alt, hvad vi havde for programmet i aften. Og inden vi slutter af, vil jeg lige sige, at man kan live-chatte med de medvirkende i dagens TV-avis, hvor man kan stille alle de spørgsmål omkring tsunamien. Tak for i aften.